Livets bog, kapitel 13, del 30. 1449. Himmeriges rige er ikke et rige, der først skal opleves en gang om kommende år millioner. Hens sides skyerne i en åndelig svager, men skal allerede længe forinden opleves som et rent fysisk rige her på jorden. Ligesom mørket kastede sin alt ødelæggende helvedes døds- eller lidelses tilstand hen over de jordiske kontinenter og have, således skal lyset ligeledes kaste himmeriges livs- og salighedsatmosfære over de samme kontinenter og have. Hvert rige i spiralen har principmæssigt sit helvede og sit himmerige. Og for jordmenneskenes vedkommende har den jo endnu kun oplevet helvede i den fysiske verden. Den skal også opleve, at himmeriges rige kan manifesteres i den samme verden. Først når denne oplevelse har kulmineret, bevæger jordmenneskeheden sig ud af den fysiske sfære til de store og høje verdener hinsides al fysisk tilværelse for at blive hjemmehørende i de zoner og riger, i hvis laveste svagere dens enkelte væsener på deres nuværende trin kun får lov til at dvæle som en flygtig gæst mellem hver fysisk inkarnation. 1450. I vores forskning af det evige liv er vi nu kommet så langt, at vi kan se, at det fremtræder i to store kontraster, lyset og mørket, hvilket her igen vil sige livsriget, hvor det levende væsen er et med faderen, kender sin udødelighed og identitet med evigheden, og dødsriget, det dræbende princips zone, i hvilken væsenet har mistet sin kosmiske bevidsthed, kender ikke sin udødelighed eller identitet med evigheden og benægter guddommen, ligesom det tror, at det levende væsen er identisk med materien og behandler derfor sin næste som dødt stof. Det er denne kosmisk døde tilværelse, der kulminerer i form af krig, mord og lemlæstelse, og i en dominerende udstrækning udgør jordmenneskets tilværelseszone af i dag. Derfor er også dette mørke, denne totale kosmiske uvidenhed eller bevidstløshed, det eneste absolut konkrete for det almindelige jordmenneske. Men denne tilværelsesform har jo kun til opgave at afføde i væsenet et uundgåeligt begær eller ønske om at komme ud af denne mørke eller døde verden og frem til en mental zone, hvor væsenerne er fri for alle de disharmonier og lovovertrædelser og den heraf følgende smerte og lidelse, som de nu igennem en mangfoldighed af jordliv har vundet sig i. Det er opfyldelsen af dette ønske, der udtrykkes som en varig fred. 1451. En varig fred er intet mindre end himmeriges rige. At få en varig fred på anden måde end igennem den næstekærlighed, der netop er fundamentet for dette rige, er absolut umuligt.
Kun næstekærligheden kan garantere en fredsvarighed. Og vi har da også set, at hele jordmenneskehedens åndelige vækst netop går i retning af at udvikle nævnte form for kærlighed. Denne kærlighed er allerede i årtusinder forkyndt af menneskehedens største og mest udviklede førere, profeter og verdensgenløsere, som den absolute betingelse for, at der kan blive virkelig fred og harmoni i verden. Og vi har jo lige her i livets bog set, at hele universet afslørede, at næstekærligheden er den eneste absolute totalopfyldelse af verdensplanens guddommelige love, medens det modsatte, hvilket altså vil sige ukærligheden, er total overtrædelsen og undermineringen af alt, hvad der i denne guddommelige plan er skabt til at betinge kulminationen af den allerhøjeste viden og dermed den fuldkommeneste og mest omfattende form for oplevelse af kontrasten til døden. Ukærligheden er således dødens fundament, medens kærligheden er livets. Det er meget nødvendigt for læseren at gøre sig disse ting begribelige, for at han dermed kan overvinde noget af den intolerance eller uvilje, han eventuelt vil føle, når de kosmiske analyser nu begynder at afsløre, at hankøns- og hunkønsprincippet ikke er nogen fyldestgørende organisk struktur for skabelsen af den højeste lykke, den højeste viden og dermed den allerhøjeste fornemmelse eller oplevelse af livet, men derimod kun udgør dødens organer. ...1452. At et ungt, forlovet eller nygift par, der kun kan fornemme denne deres 100% gensidige forelskelse i hinanden som den absolute højeste lykke eller salighed, ikke vil kunne forstå nærværende analyser af hankøns- og hunkønsprincippets kosmiske mission som den kosmiske døds fundament, er naturligvis en selvfølge. Men disse analyser har jo absolut heller intet bud til sådanne væsener. Og hvis verden var fuld af sådanne i hver andre gensidigt lykkeligt forelskede ægtefæller, og denne forelskelse ikke blot kun var en repetition fra dyreriget, der blot kunne vare nogle måneder, eller i heldigste tilfælde nogle få år i form af hvedebrødsdage, men derimod var et massivt mentalt fundament for varig, jordisk, ægteskabelig lykke, af en så overdådig styrke, at den uundgåeligt kunne flamme totalt eller usvækket igennem hele livet, ja, skabe en lysende og funklende ægteskabelig stråleglorie omkring de to til et kød forenede væsner, helt op omkring deres livsaftens grånende dage, ville disse analyser være ganske overflødige, og slet ikke være blevet givet fri. Ja, det ville således være ganske overflødigt, at kønsprincippet eller seksualismens højere sjælelige struktur blev gjort tilgængelig for jordmenneskelig intellektualitet eller tanke. 1453.
Men verden er ikke fuld af lykkelige ægteskaber. I alle fald ikke inden for den jordmenneskelige sfære. Her er ægteskab og seksualisme i en overordentlig stor udstrækning nærmest en alt dominerende forvirring. Ægteskabet er i omfattende grad blevet en slags erotisk færdselsrute med omstigning til det ene ægteskab efter det andet. Ægteskabet er således kun stationer på denne rute. Man gifter sig og skilles indtil både 3 og 4 gange, eller indtil man har nået den af myndighederne ved lov fastsatte endestation eller grænse for ruten. I andre tilfælde laver man kammeratægteskaber, og atter i andre tilfælde nøjes man med at gå sammen, således at man stadig kan have lettere ved at kunne vende ægtefællen eller den seksuelle partner ryggen. Hvis en ny og formentlig bedre og mere charmerende partner skulle vise sig. Herefter kommer så prostitutionen med hele dens følgeskab af mentale uhumskheder eller sjælelige primitivitet, såsom alfonseri, pengeafpresning og røveri. Hvis et land har besøg eller er besat af fremmede soldater, ser vi også der i stor udstrækning en meget livlig kønslig aktivitet mellem disse soldater og kvinderne i det pågældende land. Tror man det fundamentale i alle disse ydre erotiske foretagelser, er spørgsmålet om ægteskab, er et uudslukkeligt begær efter at blive gift, få børn og dermed formere verden. Det er naturligvis rigtigt, at der i visse tilfælde virkelig kan opstå en ægteskabelig kærlighed, hvilket vil sige forelskelse, men det er ikke i ret mange tilfælde, at denne virkelig afføder en tilsvarende genelskelse hos den anden part. Dens resultat er næsten altid mere eller mindre en ulykkelig kærlighed for dens ophav. Og man skal nu heller ikke tro, at det udelukkende er en gensidig lykkelig forelskelse, der er årsagen, når ægteskabeligt samliv varer livet ud mellem to partnere. Det skyldes i meget stor udstrækning kærlighed til eventuelle børn i ægteskabet. Pligtfølelse over for et engang afgivet højtideligt løfte, uheldige økonomiske omstændigheder og frygten for et uheldigt offentligt omdømme og lignende. 1454. Men igennem hele dette virvar af ydre kønslige foretagelser er der kun én ting, der i en alt dominerende grad står fast som det centrale, og denne ene ting er udelukkende begæret efter seksuel tilfredsstillelse eller nydelse. At strenge religiøse morallove med 1000-årig autoritet bag sig og straffeforanstaltninger med dødsstraf, udstødelse af både jordiske og formentlig himmelske samfund, og derved prisgivet evig fortabelse, rent bortset fra den begærlighed, hvormed vedkommende hjælpeløst blev gjort til stof i sladderens sensationsspalter, at det ikke har kunnet holde denne nydelse inden for de af de geistlige og juridiske autoriteter fastsatte disciplin, begrænsning eller indskrænkning, er altså for længst blevet en uomstødelig kendsgerning. Nævnte seksuelle begærs tilfredsstillelse eller nydelse er som en evig rindende strøm,
ned igennem jordmenneskehedens mentalitet og tusinde efter årtusinde. Den er som en bæk, der engang begyndte som et lille beskeden kildevæld, for efterhånden sammen med flere bække at blive til en å og således fortsættende, til den i dag er blevet en vældig rivende flod, der for længst har sprængt det jordmenneskelige i form af seksuelle morallove med dødsstraf og evig fortabelse konstruerede dæmningsforsøg. Vi kender som det med kirkens og statens velsignelse autoriserede ægteskab. 1455. Dengang strømmen endnu var en lille bæk, og det seksuelle begær ikke var stærkere i væsenet, end at det med lethed kunne holde ild i en forelskelse i den samme seksuelle partner i et helt jordliv, var der jo ikke noget seksuelt overskud, igennem hvilket der kunne opstå begær efter en ny seksuel partner. Parterne havde således rigelig tilfredsstillelse for hele livet i hinandens gensidige besiddelse. Og der var da i virkeligheden ikke noget at dæmme op for. Det almen gældende var derfor dette, at ægteskaberne holdt fuldkomment og lykkeligt hele livet igennem. Ja, kunne endog fortsætte med stærk kraft igennem nye og senere efterfølgende jordliv, hvor den ægteskabelige kærlighed der til sidst endte som søskende kærlighed, der igen bevirkede, at parterne så fødtes som søskende. Der, hvor en forlovelse virkelig gik i stykker, blev den besvegne part i mange tilfælde en særling resten af sit jordliv. Billedet af den mistede partner var så massivt og stærkt i væsenets bevidsthed og samme væsens imaginære kraft så svag, at det slet ikke kunne neutralisere eller udslette billedet af den mistede partner og derved få kraft og tiltrækning mod en ny partner. Og hvis det endelig lykkedes, var den nye partner som regel alligevel kun et skyggebillede i forhold til den forrige partner, som man altså i den grad havde været et kød sammen med, at adskillelsen så at sige ligefrem betød livsvarig seksuel invaliditet. 1456. Men i dag har den seksuelle strøm udviklet sig så enormt, at den har sprængt den i form af de religiøse forskrifter og det juridiske ægteskab opsatte dæmning. Strømmen siver ud, bryder igennem på mange måder og mange steder. Ja, dæmningen er næsten at ligne ved et sol. Disse mange opståede utætheder i dæmningen, hvilket vil sige, alle de seksuelle tilfredsstillelser uden for det autoriserede ægteskab, eller flokkens eller samfundets velsignelse, har mange navne. Men fælles for dem alle gælder altså dette, at de af den overleverede gængse autoriserede religiøse eller kirkelige moralopfattelse stemples som sodomistiske eller umoralske. Her gælder jo hovedsageligt den opfattelse, at seksuel udløsning eller tilfredsstillelse absolut kun må finde sted inden for kirkeligt autoriseret ægteskab, og helst udelukkende kun med det formål for øje at skabe afkom. En hver anden form for seksuel tilfredsstillelse eller udløsning henføres derfor her til de syndsmanifestationer, der fører til evig fortabelse eller helvede. Men uanset denne bedømmelse, bliver utæthederne i den seksuelle strøms ved hjælp af det autoriserede ægteskab opsatte dæmning stadig større og større. Tusinder og atter tusinder af børn fødes uden for ægteskabet,
andre tusinder af børn kommer aldrig levende til verden, i det de ved fosterdrab allerede bliver ombragt i moders liv, endnu medens de er sovende himmelske væsener ved denne deres skytsengels hjerte, og der skulle have suveræn beskyttelse. Tænk, hvilken vilfarelse eller misforstået situation en sådan fosterdræbende moder ligger under for. Hun er udset til med sit eget hjerte, kød og blod at modtage varme og værne et lille overjordisk væsens nedstigning i den fysiske materie eller verden. Hun er således sammen med barnets fader, med hvem hun har været et kød, undfangelsen, Guds skytsengel over for den himmelske gæst. Tænk, hvilken forfærdelig svigten af denne deres mission, der ligger i fosterdrab. Og tænk, hvilket medansvar det samfund har, der er med til at opretholde så slette økonomiske situationer og overtroiske forestillinger om moral, at individerne kan føres ud i sådanne fortvivlede situationer. Men den seksuelle drifts udvikling fra at være en lille bæk til den nuværende vældige flod giver sig også udslag i den begyndende adskillelsestendens, der er mellem samlejet og forplantningen. Tusinder, ja man kan vel sige millioner af mennesker verden over ønsker samleje, ønsker seksuel tilfredsstillelse, men de vil for enhver pris undgå, at samlejet forfølger. De ønsker absolut ingen børn, og en hel serie af metoder til befrugtningsforebyggelse er efterhånden blevet opfundet. Heller ikke dette har kunnet forhindres ved moselovenes ægteskabspåbud, hvor der frugtbare og mangfoldige og opfylder jorden og gør den eder underdanig. 1458. Men lader opfyldelsen af dette bud i virkeligheden noget tilbage at ønske? Er nævnte bud ikke foreløbig tilstrækkeligt opfyldt? Er jorden ikke netop fyldt med tilstrækkeligt antal individer i forhold til de sociale betingelser og den garanti for sikring af liv og velvære, flokkens eller den samlede jordmenneskeheds opfattelses- og erkendelsestilstand af i dag kan give eller yde det enkelte individ, der kommer til verden? Må ikke tusinder af væsener årligt dø af sult? Millioner dræbes i krige og tvangsudskrives til militarisme. Er ikke millioner af væsener uden subsistens på grund af arbejdsløshed? Og må ikke andre tusinder hudle sig igennem som tiggere og plattenslagere, tyve eller røvere, grundet på denne arbejdsløshed, selv om der her naturligvis også er andre medvirkende årsager? Står ikke menneskene i kø ved forhandlingsstederne for at opnå tilfredsstillelsen af det daglige livs behov af føde, klæder og andre vigtige genstande? Er der ikke tusinder af væsener, der ikke kan få lejlighed, husly, hotelværelse etc., men strejfer om på gader og stræder, må stjæle sig til ly for vind og vejr i skure, pakhuse, tomme jernbanevogne, varmekældere, ja selv kloakker kan under tiden af disse væsener lige frem være et eftertragtet opholdssted for natten. Er der noget hospital, der står tomt og parat til at modtage andre væsener end dem,
der lige er samlet op på gaden som livsfarligt sårede, eller andre, der i hjemmene eller på arbejdspladsen ligeledes må have øjeblikkelig hjælp. Må ikke alle andre syge under tiden vente i månedsvis på indlæggelse. Så længe alverdens jordmennesker må stå i lange køer for at komme i forbindelse eller kontakt med de livsvigtige fornødenheder, synes de samme væseners befrugtningsforebyggelse ikke at have forvoldt samfundet nogen ulykke. Formeringen synes således ikke at være jordmenneskehedens svage punkt. Tværtimod er den ikke lige ved, trods ovennævnte forebyggelses bestræbelser, at tage magten fra flokken eller samfundet. Flokken eller samfundet synes slet ikke at have hverken moral eller evne til at tage imod virkningerne af deres erotiske begærs tilfredsstillelse. I fortvivlelse herover, da religionens og moralens opdæmning i form af ægteskabet ikke er tilstrækkelig, søger man endog at dræbe fostrene, skønt man igennem store kraftmaskiner har evne til at lade elementerne arbejde for sig, og jordens kontinenter og have buner af rigdomme, fødemidler og materialer eller livsmuligheder i et sådant omfang, at der er nok til en menneskehed med det dobbelte antal individer, uden at disse i mindste måde hverken behøvede at betale disse i dyre domme, eller stå i kø, eller befinde sig i nogen som helst form for albuen sig frem af skræk for at komme til at stå bagerst i køen og blive iblandt dem, der slet ikke når at få del i livsfornødenhederne. Alle disse foreteelser gør ikke jordmennesket til et flatterende væsen ægteskabeligt set. 1459. Hvor meget væsnerne så end pynter på det ægteskabelige princip og opfører pragtfulde og kostbare farvefilm og skuespil med verdens skønneste eller smukkeste mennesker fysisk set i hovedrollerne, og lader disse illustrere ægteskabsscenerier, der ender i 100% strålende ægteskabelig lykke, vil parternes dages ende eller resten af deres liv, ægteskabelig lykke til parternes dages ende eller resten af deres liv, kan ægteskaberne alligevel ikke holde eller gøres stærke nok til at dæmme op for den tiltagende seksuelle nydelse uden om ægteskabet. Millioner af elskovsberusede unge par sidder ganske vist og overvæger scenerierne og stimuleres igennem dem til at tro, at deres egen situation er af samme slags evige eller uforgængelige lykke. Og de synes derfor ikke at kunne komme hurtigt nok til præsten eller borgmesteren for at få dette deres eget forhold stemplet med samfundets autorisation og velsignelse. Og der opstår altså her en hel serie nye ægteskaber, som i virkeligheden kun udgør de indledende forberedelser til en serie nye skilsmisser. Til hvad var det, de unge mennesker så i filmen eller på scene? Var det ikke udelukkende kun en genial forfatters drømmerier om, hvorledes ægteskabelig lykke kunne være, og slet ikke den almengældende, absolut nøgne virkelighed? De tilfælde af ideel ægteskabelig lykke, som fremtrylles på det hvide lærred og scenen, er kun illustrationer af de ganske få procent, der hører til undtagelserne. Men man kan ikke skabe den fundamentale analyse på undtagelserne, men kun på det almen gældende. Og ikke engang den ualmindelige smukke mand og kvinde,
som illuderede i skuespillet som de 100% ideale ægtefæller med indbyrdes kærlighed til hinanden hele livet igennem, udgør sådanne ægteskabelige pragteksemplarer i deres private liv. Er det ikke ligeledes her gældende, at disse væsener, som oftest også er passagerer i den seksuelle færdselsrute med omstigning til det ene ægteskab efter det andet? Er det ikke netop en meget lille procentdel af de mennesker, der i filmen og på scenen er blevet massernes yndlingsidealer som udtryk for ægteskabelige partnere, der virkelig er fuldkomne ægteskabelige partnere i deres eget privatliv? Florerer ikke her skilsmisser og ægteskabstragedier i stor målestok? Dette siges ikke for at forklejne disse store kunstnere, der naturligvis kan være store ideale mennesker på andre områder, men udelukkende kun for at påvise, at den seksuelle begærbølge er alle vegne, og at de væsener, store kunstnere og forfattere, som netop er med til at forherlige ægteskabet over for den store almenhed, slet ikke udgør nogen undtagelse. 1460. Men hvad er det da, der bliver vist denne almenhed igennem genialt udtænkte og opførte ægteskabelige skuespil? Ja, det er absolut ikke nogen almengældende realitet fra dagliglivet, men derimod imaginære forestillinger, som regel udsprungende af en flammende erotisk beruselse, inspireret og opretholdt af deres ophavs midlertidige lykkelige forbindelse med en eller anden for samme ophav særligt tilfredsstillende seksuel partner. Og hvad kan der ikke fremtrylles og skabes under en sådan rus? Og hvilken fortrydelse må ikke et sådan seksuelt samliv forekomme at være for de pågældende partnere? Og har vi ikke her den rosenrøde situation, i hvilken mangt et kunstværk, digterværk, eventyr samt romaner, film og skuespil netop skabes? Sådanne lykkeberuste væsener skal have luft. De skal ligesom fuglene om foråret kvidre deres lykke videre ud til omgivelserne, ud til den elskedes pris. Ja, forekommer der ikke kunstnere, der ligefrem slet ikke kan skabe, hvis ikke de netop befinder sig i en elskovsrus eller tilbedelse af et væsen af det modsatte køn? 1461. Men er en lovprisning af ægteskabets lykke ud fra en sådan midlertidig erotisk rus helt ærlig? Er et sådant væsen ikke alt for beruset og dermed en alt for partisk dommer? Ja, er han i det hele taget nogen dommer? Er han ikke snarere blot en slags glødende forsvarer? Men hvem er denne slags anklager? Ja, er der i virkeligheden nogen anklager? Nej, over for den store almenhed er der ikke nogen væsentlige anklager af en glødende, lykkelig, forelsket eller erotisk beruset forfatters elskovslovprisning i form af et skuespil, en film, en roman eller et eventyr. Overværelsen af opførelsen af et sådant højstemt produkt i form af film, skuespil etc. er i princip det samme som at overvære en slags retsscene. Publikum er da dommeren, der dømmer produktet. Forfatteren er forsvareren. Skuespillet eller filmen er hans forsvarstale. Emnet er ægteskabelig lykke, eller det fuldkomne ægteskab. Men her ophører retsscenen med at ligne den virkelige juridiske retsscene, derved at den som før nævnt ingen anklager har. Dommeren, publikum,
får derfor alle sagens lyse sider belyst, men absolut ingen af dens mørke sider. Det er jo en forsvarers pligt absolut kun at fremføre, hvad der hører ind under den anklagedes heldige sider, lige så vel som det er en anklagers pligt udelukkende kun at befatte sig med alt, hvad der kan afsløre den anklagedes uheldige sider. Da disse to væsener i en juridisk retsscene hver især er ganske uhildede partnere over for den anklagede, vil de kunne fremlægge for dommeren et nogenlunde klart billede af den anklagedes heldige og uheldige sider. Og ud fra disse to sider vil dommeren så kunne danne sig et retfærdigt skøn, efter hvilket han kan dømme tilsvarende retfærdigt. Men var der ikke nogen anklager, ville kun de heldige sider blive fremførte. Og hvis dommeren da accepterer disse som et fundamentalt billede af den anklagede eller den sag, i hvilken han skal dømme, vil det jo være et falsk billede, eller et billede, der viser sagen langt skønnere og smukkere, end den i virkeligheden er. Men når der ikke er fremdraget nogle af væsenets uheldige sider, kan der jo ikke være tale om lovovertrædelse eller strafskyldige foreteelser, selv om vedkommende er aldrig så stor en forbryder. Og dommen må da uværgeligt komme til at lyde på ikke skyldig, hvilket igen vil betyde frifindelse. Hvad ville man sige, hvis en sådan retspraksis kunne finde sted i virkeligheden? Ja, ville man ikke i allerhøjeste grad forarves, og ville samfundet ikke synke ned i anarki eller lovløshed? Et retsvæsen uden anklager kan jo aldrig blive andet end en parodi på jura. Men når en retspraksis efter dette princip ville virke så latterlig og samfundsødelæggende og være en parodi på retfærdighed eller virkelig logik, hvorfor skulle den samme praksis så ikke virke på samme måde i andre forhold? Hvorfor skulle de samme forhold ikke gøre sig gældende i en sådan retsscene som en filmsopførelse eller et skuespil i virkeligheden er? Her accepterer almenheden, publikum, i en overdådig grad utallige retsscener, hvor der udelukkende kun bliver dømt ud fra forsvarens synspunkt, i det der slet ikke er nogen anklager i nævnte retsscene. Man kan også sige, at det er idealiseret eller idylliseret. Man ser kun de positive aspekter ved fænomenet. Alle domme her må der komme til at lyde på ikke skyldig. Dommeren, hvilket vil sige publikum, bliver kun præsenteret for sagens eller emnets, det ægteskabelige samlivs, allermest rosenrøde og lyse sider. Altså disse sider, som er udtryk for og inspireret af forfatterens overdimensionerede glæde over sin midlertidige erhvervelse af en for ham særlig passende seksuel partner. I en sådan erotisk rus udmaler han sig en overdimensioneret forestilling om ægteskabets storslåede idyl, eller hvorledes det unge par, helten og heltinden, efter mange genvordigheder med skurke, rivaler og snæversynede forældre, gammeldags traditioner og religiøs fanatisme osv. osv. til sidst får hinanden og sværger hinanden evig troskab, får mange børn og lever lykkeligt til deres dages ende. ...1462.
Men i hvor mange tilfælde går det så strålende godt med de unge ægtefæller i det virkelige liv? Er man sikker på, at det unge par, der fører det ideale ægteskab over scenen eller det hvide filmlærrede, ikke allerede hver for sig i privatlivet er inde i det andet eller tredje ægteskab? Og hvordan med forfatteren selv? Er han mon endnu inde i den elskovsrus, der var hans inspirationskilde til stykkets fremkomst? Tror man, den stadig holder? Er man sikker på, at det er ham, i stykket så højt lovpriste og idealiserede ægteskabelige samliv, for ham selv stadig blomstrer? Har man nogen garanti for, at han ikke netop ligger i en hård skilsmisseproces med en sådan erotisk partner, som han i filmen eller skuespillet så højt har lovprist og forherliget? Det er i alt fald højst sandsynligt, at han netop befinder sig i seksuelle forviklinger. Og hvad så med publikum selv? Ja, de ældre, der har været gift i en længere periode og for længst er blevet furet og rynket af ægteskabets genvordigheder, kan naturligvis nok glæde sig over det strålende ideal af et ægteskab, der går over scenen. Men det er ikke, fordi det er noget, de i rigt mål ejer selv eller til fulde er blevet mættet af. Var det dette, ville stykket eller filmen absolut ingen interesse have for dem. Det, man har nok af selv, gider man ikke yderligere at besvære eller fylde sin bevidsthed med. Men når der ikke desto mindre er så mange mennesker, også ældre mennesker, der gerne vil se film og skuespil, er det jo netop fordi oplevelsen af de store idealer, de ser på scenen eller i filmen, ikke i en ret stor grad blev deres skæbne beskåret. Deres liv blev i virkeligheden efterhånden til en utilfredsstillet ægteskabelig hunger, som de stadig i deres hjerter eller lønligste indre nærer drømmen om at få tilfredsstillet. At se denne drøm virkeliggjort og opfyldt lyslevende i kød og blod, selvom det kun er i form af et skuespil på scenen eller det hvide filmlærrede, er for dem som at få vædet deres drømmeregions blomsterbede med en mild sommerregn. De ligesom får et gensyn af eller et minde om det tabte eller svundne paradis. Man vil gerne drømme om det kære, man har mistet, eller det kære, man vil opnå. Og derfor går man meget gerne derhen, hvor disse drømme kan blive stimuleret. Og ingen steder kan de vel blive bedre stimuleret end igennem de på scenen og i filmen fremstillede elskovs berusede forfatteres og digteres seksuelle luftspejlinger eller fatamorgana omformet til idealisering af ægteskabelig lykke. Og således overværer millioner af mennesker i tusinder af biografer og teatre verden over hver dag deres luftspejling af erotisk lykkeberuste skribenters overdimensionerede forherligelse af ægteskabet. Men er der da noget forkert i det? Er det ikke netop stimulerende ægteskabets struktur, at der bliver vist menneskene, hvor guddommeligt et sådant ægteskab kan være for dets to partnere? Jo, det ville i sig selv være guddommeligt, hvis det, der blev vist menneskene, var udtryk for en intellektuel indsigt i selve livet, var selve sandheden om ægteskabet på det nuværende jordmenneskes trin. Men sådan er det ikke. Det er derimod en lovprisning af noget, der eksisterede engang i en længst forsvunden tid,
og på et mindre intellektuelt plan end det jordmennesket er i dag befinder sig på. Dette svundne ægteskab forekommer derfor i dag ikke som en livsvarig, fundamental og urokkelig seksuel lykke, men derimod kun som den forholdsvis kortvarige seksuelle rus, vi kender under begrebet hvedebrødsdage. Det almengældende for de jordiske ægteskaber af i dag er derfor dette, at de fremtræder i to afsnit. Hvedebrødsdagene, det er altså forelskelsesperioden, og de herefter følgende almindelige dage. Medens hvedebrødsdagene, der i heldigste tilfælde kun varer nogle ganske få år, udgør den tidsperiode i ægteskabet, hvor samlivet endnu forekommer som en seksuel lykkerus for begge dets parter, er de andre dage, hvilket i heldigste tilfælde vil sige resten af de to parters levetid, kun en ved juridiske og materielle bånd fremtrædende sammenknytning. Men en sammenknytning af to væsener, udelukkende baseret på en juridisk ægteskabspagt, et stykke papir, så at sige, en vielsesattest, der blot er et dokument, og derfor ikke skabt hverken af lyst eller kærlighed, er ikke en fuldkommen opfyldelse af ægteskabets principper eller love. Man kan sige, at det er ikke ritualet eller papiret, der binder parterne sammen. Det er kun den gensidige tiltrækning i hjertet af forelskelse til hinanden. Når den ikke er der mere, så er man ikke noget par mere, selvom man har dokument og vielsesattest på det. Det er lidt det, vi vil sige her. Men da det er denne sammenknytning, der er det almengældende i det moderne ægteskab og ikke hvedebrødsdagene, kan det kun være højst uheldigt, at denne almengældende ægteskabelige tilstand, der altså er ægteskabets sande ansigt af i dag, bliver skjult under en overdimensioneret lovprisning af hvedebrødsdagene. De køns- eller giftemodne unge mennesker kan derved kun få det indtryk, at det er hvedebrødsdagene, der er det almengældende i nutidens ægteskab. Det kan kun være tåbeligt og dermed højst uheldigt, at ægteskabets sande struktur og nutidsmenneskets psyke ikke videnskabeligt bliver konfronteret, så der derved kunne blive skabt et intellektuelt fundament, hvorpå de nye generationer helt anderledes kunne blive stabiliseret over for den tilstand eller livsperiode i ægteskabet, der uundgåeligt følger efter hvedebrødsdagene. At få indsigt i, at denne tilstand er en absolut uundgåelig naturlig tilstand, som alle må igennem, og som trods alt dog også kan blive af en virkelig guddommelig skøn og harmonisk natur, hvis man opfylder denne tilstand særlige love, ville stabilisere væsenerne således, at de ville komme til at betragte denne som en selvfølgelighed. Nu er det derimod således, at man i tusinder af teatre og biografer viser menneskene en overdimensioneret forherligelse af hvedebrødsdagene i et ægteskab, og foregøjler millioner af væsener denne tilstand som det store livsvarige mål for jordmennesket af i dag, medens den sande virkelighed er denne, at jordmenneskets seksuelle struktur absolut ikke mere forekommer i en sådan tilstand, at det er muligt for væsenet at undgå denne spaltning af samlivet i hvedebrødsdage og de efterfølgende ikke hvedebrødsdage i ægteskabet, når den seksuelle lykkerus mere eller mindre er forsvundet. Hvilket moderne
intellektuelt jordmenneske er i dag, kan garantere en livsvarig forelskelse i et andet væsen. At dette netop er umuligt, bliver således en endnu større kendsgerning, eftersom forelskelse slet ikke er en viljesakt, men derimod udgør en automatisk organproces, befordret ved kirtelsekreter og sjælelig vitaminhunger. Og da hvedebrødsdagene absolut udelukkende er baseret på forelskelse, ser man, at et ægteskab, der udelukkende er baseret på forelskelse, på forhånd er dømt til undergang. Hvis væsenerne på forhånd i lige så mange biografer og teatre fik set denne sandhed, og yderligere blev intellektuelt stabiliseret over for den tilstand, der opstår, når forelskelsen og dermed hvedebrødsdagene i ægteskabet er forbi, ville der ikke blive brug for alle de mange nedværdigende og uhumske skilsmisseprocesser og ægteskabelige besværligheder, som i dag martrer jordmenneskeheden. Da den tilstand, som følger efter hvedebrødsdagene, mere og mere bliver den almen gældende eller fundamentale for jordmennesket, er det klart, at indsigten i eller forståelsen af selve kønsprincippets eller seksualismens kosmiske hovedstruktur bliver mere og mere påkrævet. Uden denne indsigt vil det efterhånden blive umuligt for jordmennesket at blive fuldkomment eller totalt lykkeligt. Når en seksuel lykkeberuset forfatter eller digter lovpriser ægteskabet som et absolut højeste varigt ideal for alle mennesker, både nu og i kommende udviklingsstadier, er det ikke udtryk for den absolute virkelighed eller sandhed. Det er derimod mere at stadfæste som et sandfærdigt eller ufejlbarligt symptom på vedkommende væsens egen midlertidige seksuelle beruselse og den heraf tabte føling med normal logisk tænkemåde, rent bortset fra det samme væsens almindelige uvidenhed om det seksuelle princips totale struktur, område og mission i den guddommelige verdensplan. Ja. Vi holder en pause, og man søger næste video ved at skrive i søgefeltet det evige liv KAP 13 del 31.